Hvad er det? Is. Vil du have? Mere is. Vi deler. Mere is. Mere is. Mor tager den her. Mor spise den her. Mere is. Mor tager den her. Nina spis bare. Den kan ikke komme op. Nej. Det er i gang med at hjælpe hinanden op. Skal vi tage. Skal man lave hul på den? Kan jeg tage en bid? Tag en bid. Kan man hjælpe?